Jeg startede med at skabe musik på min efterskole, Vostrup Efterskole i Vestjylland. Og jeg havde en idé om at lære at spille guitar, da jeg kom på den her skole, men så kom jeg ikke med på guitarholdet. For begyndere, så tænkte jeg, fuck, hvor nederen. Men så låste jeg mig inde på min værelse og pjekkede fra altså alle morgenløb og alle de der obligatoriske ting, og satte mig og lærte mig selv at spille guitar. Og så kunne jeg bare mærke, altså jo flere gange jeg satte fingrene nogle fede steder, jo mere optaget blev det, og jo bedre blev jeg. Så gik jeg ind i en blå sal og så en koncert med John Mayer. Og så kan jeg bare huske, at den her oplevelse med, at han spillede en hel koncert. Altså, jeg mener, det var en DVD, ikke sandt? Det var en DVD. Altså, det var sådan helt 90'er-agtigt. Så jeg en koncert med ham og tænkte, det vil jeg også, det der. Jeg vil lave min egen verden med mine egne sange og mine egne regler. Så ringede jeg til min mor. Og mine forældre havde i forvejen lidt sådan bange følelser og anelser om, at jeg aldrig nogensinde ville få en uddannelse. Men de havde så havde vi alligevel været sådan, okay, så tager du en skuespilleruddannelse, så har du i det mindste en eller anden form for noget at falde tilbage på af en eller anden art. Ikke? Så det var ligesom planen, og det var faktisk også derfor, at jeg tog på den her efterskole, som var en teater- og musik-efterskole. Men så ringer jeg til min mor, og så sagde jeg til hende, mor, det der med den der skuespilleruddannelse, det vil jeg godt glemme alt om. Jeg skal være rockstjerne. Jeg tror faktisk, jeg har brugt ordet rockstjerne. Og så var det bare sådan, nej, rolig, lad os nu lige i det mindste tage til skuespillerprøven og alle de der ting. Men der var ingen vej tilbage. Jeg havde set, hvad jeg skulle med mit liv, og så gik jeg bare all in på det. Jamen, det var hele den der fascination af at bygge sin egen verden. Der var hele kickstartet til, at det er det, jeg skulle. Og jeg har også ligesom, altså jeg har også været nede af skuespillervejen, og jeg har også lavet nogle teaterstykker og så videre, hvor man selvfølgelig også har frihed til at være kreativ og alle de her ting. Men det blev altid lidt som et arbejde. Og det har jeg aldrig nogensinde set min musik som. Og jeg kan huske, at jeg har haft almindelige fritidsjobs og også arbejdet fuld tid i en børnehave for eksempel og så videre. Og jeg kan huske den der følelse der, og det er altså snart, jeg tror det er 10 års tid siden, ikke? Hvor man vågner om mandagen og skal på arbejde, og bare, altså, det er det værste i verden, fordi man ikke laver det, som man elsker. Og hver gang jeg skulle på arbejde, der var det jo bare sådan en, jamen du er kun her, fordi du ikke er nået dertil, hvor du egentlig gerne vil hen. Så det faktum, at jeg har af omveje fundet en måde at være fuldstændig fri og lave min egen musik og få det til at spille, det er ret vildt op i mit hoved, at det kan lade sig gøre. Altså, jeg har ikke haft sådan en mandag i 10 år. Det er ret vanvittigt. Jeg ved sgu ikke, hvad det er for nogle regler og kriterier altså, for den her verden, men altså, det stammer også sådan lidt tilbage fra barndommen, og det stammer sådan lidt tilbage fra alle de film, og især amerikanske film, som jeg har set. Som jeg af en eller anden grund er jeg bare sådan kommet ind i sådan en drømmeverden, og jeg vil gerne, altså jo mere jeg kan få mit liv til at føles som en film, jo federe har jeg det. Så jeg har også sådan, altså, der er mange ting, der sådan bliver presset til at gøre noget, som jeg egentlig ikke havde regnet med, at jeg skulle gøre i livet, for ligesom at skubbe til nogle grænser og prøve at leve i et eller andet, som ikke er virkeligt for almindelige mennesker. Og igen for at inspirere både mig selv. Og, så jeg synes, det er meget sjovere at bruge tiden på jorden til at til at være skør og til at finde ud af, hvordan kan man ellers leve livet. Og er der nogle andre dimensioner, vi skal ind i og alt sådan noget der. Det synes jeg er nice. Jamen altså, det forskruede syn på verden, det kommer jo med i musikken, og det kommer med i studiet. Og så, ja, altså, så det bliver jo skrevet om, hvad hedder det. Men jeg prøver også at tage
udgangspunkt, det er også i nogle dagligdags situationer engang imellem, og noget, som folk også kan relatere til. Fordi hvis det bliver, hvis jeg sidder her og snakker ayahuasca med dig nu her, altså, så står folk også lidt af, ikke? I hvert fald nogen gør. Og hvis det hele bliver alt for spirituelt og for mærkeligt, altså, så forsvinder inspirationen en lille smule. Så jeg kan godt lide at... Men det giver sig selv, fordi jeg kommer fucking fra landet, og jeg er en bonderøv. Så benene er solidt plantet på jorden, men hjernen vil noget mere. Og det giver også nogle gange en lidt skør kombination, som jeg tror er god. Altså, selvfølgelig har det ændret sig med tiden, og det har udviklet sig. Der var en gang, altså, da jeg helt tilbage fra, jeg har været 20 år til omkring 27, der har jeg haft sådan en tanke med, at okay, altså lige siden jeg ringede til min mor i en alder af 16 år og sagde, at jeg skal være rockstjerne, så har det i mit hoved været sådan, og det bliver jeg til næste år, og får kæmpe succes og alt det der, ikke? Og så har jeg haft sådan en, og hvis ikke jeg bliver det, inden jeg fylder x antal år, jeg har altid, fra jeg var teenager, sagt, hvis ikke jeg har slået rigtigt igennem og bare lever som en fucking konge, inden jeg er 30, jamen, så må man jo finde på noget andet, og så må man jo tage en uddannelse, og så må man gøre ditten og datten, ikke? Men da jeg bliver 27, kan jeg bare huske, at det ændrede sig fuldstændig, det der med, jeg kunne bare mærke, at nu havde jeg dyrket det her så lang tid, at det føles og føltes så ægte inden i mig, at der kom sådan en, nå, det er derfor, at jeg er her. Og nu har jeg fundet ind til kernen til, hvad det er, jeg skal lave, ikke? Så det er ligesom ikke, det er ikke et valg længere. Det er ikke bare sådan, så tager du bare en uddannelse. Altså, nej, så hvis ikke det kan lade sig gøre, så fjerner du alt andet fra dit liv og udgifter. Og hvad end der skal til, om du så skal bo i junglen på en pind, så gør du det, fordi det er det, der er din kunst og dit mål i livet. Ja, så jeg har jo gemt mig ret meget væk i studiet i mange år, sådan før jeg kom ud og spille igen. Nu er jeg ude at spille en masse koncerter lige nu, og skal til Tyskland her på onsdag og spille nogle koncerter. Så jeg har gemt mig en smule væk og bare virkelig dyrket at være i studiet og været sådan helt bit af en gal hund i forhold til at skrive, og jo flere sange, så du ved, 3 sange om dagen, wow, kæmpe optur, bare virkelig sådan få sygt optur over det. Jamen, hvad fanden er det egentlig? Jeg tror ikke rigtigt, det kan forklares andet end, at det er som at, altså, når man rammer den, så bliver man forelsket. Man bliver simpelthen smaskhamrende forelsket i sig selv, i de mennesker, der er i studiet, i den sang, man har skrevet, og de ord, der står på papiret eller på iPhone. Så jeg tror, at den eneste måde at forklare det på, det er, at det føles ligesom at blive forelsket. Og når man gør det, så ved man bare, jamen, så er den der jo. Så kan det godt være, at der sidder nogle A&R's og så videre, der ikke er blevet lige så forelsket. Og så bliver det en sørgelig kærlighedshistorie, men sådan er det. Så skriver man en ny. Jamen, altså, det er jo klart, at de her sessions, det er jo tit, hvor man så rejser jeg til Sverige, eller jeg rejser til LA, eller jeg rejser til Tyskland, og møder nogle fuldstændig nye mennesker, som jeg aldrig nogensinde har mødt før. Og så skal vi på en dag have skrevet en sang, ikke? Så det er jo totalt blind date, så der får du lige sådan en kærlighedsreference igen. Det er altså som at møde fuldstændig fremmede mennesker, og så skal du bare fortælle alt. Det er ligesom vi gør lige nu. Så skal jeg bare... Men de her folk er jo også altså ekscentrikere og vildt åbne mennesker, der bare har lyst til at snakke om kærlighed og har lyst til at snakke om, hvad der betyder noget. Så derfor får man også et rush, fordi det er vildt at lære mennesker at kende på så kort tid. Der var sådan et tidspunkt, hvor jeg var sådan helt afhængig af at bare skulle have nye sessions og nye studieproducer og bare... Altså, jeg har jo indspillet 300 sange på sådan 2 års tid, ikke? Og det er jo helt latterligt mange sange, og der er jo desværre rigtig mange af dem, som aldrig nogensinde får dagens lys at se. Men til gengæld, så har jeg været sindssygt forelsket i livet rigtig mange gange. Jamen altså, jeg har jo selvfølgelig min iPhone, som desværre er blevet skiftet ud med pen og papir. Men det gør også, at jeg kan få skrevet meget mere ned, så jeg skriver hele tiden.
skriver, er rigtig glad for at skrive digte, som så er lidt for flyvske, men så måske bliver brugt senere i en lidt mere jordnær sammenhæng i de her sange, der bliver skrevet i studiet og så videre. Så jeg går rigtig meget ud af at skrive tekster hele tiden på min telefon, og så hvis jeg sætter mig i studiet og sidder i en session, så scroller jeg hele lortet igennem og ser ligesom, hvad der stikker ud, og hvad jeg godt kunne tænke mig at snakke om i dag. Altså ritualet og måden at komme i gang i studiet, og altså det er, altså den gyldne regel for mig, det er ikke at sige nej. Man må aldrig sige nej i en session med folk. Man skal altid bare sige ja. Fordi tricket er at bare køre, og tricket er at skrive alt det dårlige ud af systemet. Og hvis man stopper processen hele tiden, så bliver det sgu en lang dag, altså. Altså, jeg tror umiddelbart, at jeg udskiller mig fra andre musikere ved, at altså, det bliver nærmest ikke mere selvbiografisk. Og jeg er, altså, jeg vil nærmest hellere sige sådan nogle helt vildt ærlige ting fra, altså fra min dagbog for eksempel, end at skrive noget, der bare sådan, som alle kan relatere til. Men jeg har også lidt, altså der sidder også nogle pladeselskaber, og som siger, det bliver sgu nogle gange for personligt og sådan noget. Og der bliver sgu sådan lidt, jamen for helvede, altså når noget er personligt, så er det vel for helvede også relaterbart, fordi folk kan vel sætte sig ind i det, kan de ikke? Jeg kan bare godt lide, når jeg hører en kunstner, at jeg får noget hemmeligt at vide. Så det gør jeg rigtig meget selv også i mine sange. Min største hemmelighed. Det kan jeg jo ikke sige. Måske. Nej, det bliver fucking mærkeligt. Det bliver lidt underligt. Jeg skulle lige sige det, men jeg gør det ikke alligevel. Jeg tror bare på, at det eneste, der betyder noget, det er at mærke hinanden og igen inspirere hinanden og være ærlige. Og så vil jeg rigtig gerne fremprovokere en masse sådan sandheder og også rigtig mange ting, der måske egentlig er sådan lidt tabuagtige. Så der er sådan et sandhedsserum inden i mig, der tigger om at få lov at komme ud. Men så er der også et samfund, der gør, at det er rigtig svært nogle gange. Ikke? Ja, der er selvfølgelig forskel på at arbejde i udlandet og så arbejde hjemme i lillebitte Danmark. Men jeg er til gengæld blevet sindssygt glad for at være hjemme i Danmark og skrive hjemme i Danmark. Og det har været en proces, der har været rigtig svær for mig, fordi Danmark det hurtigt bliver. Altså, der var sådan en overgang, hvor da jeg var i LA i 5 måneder ad gangen, at når jeg så kom hjem til Danmark, så blev det hele vanvittigt hurtigt småt, og folk er meget hurtige til at være små i deres tanker, synes jeg lidt. Men det kan lige så godt bare have været min egen hjerne, der har påduttet Danmark den rolle, og de danske, den danske musikbranche den rolle. Fordi jeg er faktisk blevet rigtig, rigtig glad for det. Så jeg er gået hen og tror nu på, at det er dig selv, der skaber din egen verden, og din egen omgangskreds, og din egen inspiration omkring dig. Så forhåbentlig er det blevet sådan, at lige meget hvor jeg er henne i verden, så er alt bare nice.